Spar Nord har i dag offentliggjort sin halvårsrapport for 2016, og den viser en tilfredsstillende indtjening på 383 millioner kroner, svarende til en egenkapitalforrentning på 10% efter skat. Kigger vi lidt på hovedoverskrifterne i halvårsregnskabet, ja, så falder både nettorenter og nettogebyrindtægter med 9% sammenlignet med samme periode sidste år. Til gengæld er der lidt fremgang fra første til anden kvartal. Kigger vi på omkostningerne, er de også lidt lavere, end de var i 2015, nemlig 2% her i 2016. Ser man i forhold til sidste kvartal, så er der tale om uændrede omkostninger. På nedskrivningssiden, ja, der realiserer Spar Nord nedskrivninger på 133 millioner kroner, lidt lavere end i 2015, og af de nedskrivninger, ja, der kan næsten hele andelen af det henføres til landbrug. På baggrund af halvårsregnskabet, der fastholder Spar Nord forventningerne til indtjening før nedskrivninger på et niveau 1,1 milliard kroner, hvorimod at vi efter halvårsregnskabet forventer, at nedskrivninger bliver lidt lavere end i 2015. Det helt store projekt for i første halvår for Spar Nord, det har været IT-migreringen fra SDC til BEC, en beslutning, der blev truffet for 1,5 år siden, og så blev eksekveret i maj måned 2016. Og de fordele, der var af det IT-skifte, dels i form af lavere omkostninger og større udviklingskapacitet, ja, dem forventer vi fortsat at kunne realisere. Og ovenpå IT-skiftet, så kan vi nu begynde kræfterne om at få færdiggjort en strategiplan for de kommende år, og den forventer vi så at offentliggøre sammen med 3. kvartals regnskab i starten af november. Ser vi lidt nærmere på tallene, ja, så bliver Spar Nords basisindtægter i første halvår på 1 milliard 551 millioner kroner, som er 19% lavere end i 2015. Hvis man så isolerer for den meget store engangseffekt, der var i 2015 fra salget af aktier i Nørresundby Bank, ja, så er der tale om en mindre tilbagegang på 8%. Omkostningerne bliver på 948 millioner kroner sammenlignet med 964 millioner kroner i 2015, altså et fald på 2%, og det medfører så en indtjening før nedskrivninger på 603 millioner kroner. Og efter nedskrivninger, ja, der lander basisresultatet så på 469 millioner kroner. Det er det samme, som indtjeningen er før skat, da der i 2015 ikke er indregnet omkostninger til indskydergarantifonden. Kigger vi lidt på udviklingen fra første til anden kvartal, ja, så er billedet et lidt andet. Der stiger indtægterne med 11%, og det er samtlige indtægtsposter, der rent faktisk er fremgang i sammenlignet med første kvartal. Omkostningerne er uændret, og det betyder, at basisindtjeningen før nedskrivninger stiger fra 259 millioner kroner i Q1 til 344 millioner kroner i Q2. Nedskrivningerne stiger så også lidt fra 55 til 79 millioner kroner, og det betyder så en anden kvartals indtjening på 265 millioner kroner sammenlignet med 204 millioner kroner i første kvartal 2016. Kigger vi lidt på de enkelte poster i regnskabet, ja, så viser nettorenteindtægterne altså et fald på 9% sammenlignet med sidste år og bliver samlet set på 813 millioner kroner. Igen kan man se, at der er en lille vækst fra Q1 til Q2. I positiv retning, der trækker faktisk, at volumen er steget. Udlånet er vokset med 3%, og det sammensætter sig af en stigning i bankudlånet på 700 millioner, hvoraf de 500 millioner kommer fra overtagelsen af en portefølje fra FIH i første kvartal på 500 millioner. Og så er der samtidig en pæn vækst i leasingforretningen på 400 millioner kroner. Det, der så trækker nettorenteindtægterne ned, ja, det er et fortsat pres på rentemarginalen, der i forhold til samme tidspunkt sidste år rent faktisk er faldet med 39 basispunkter. Derudover så er der også et pænt fald i bankens renteindtægter fra obligationsbeholdningen, som faktisk er 50 millioner kroner lavere, end den var i første halvår 2015. Som nævnt, så er der en lille forbedring fra Q1 til Q2, og det skyldes blandt andet, at marginalpresset er aftaget. Man kan se, at i sidste kvartal falder marginalen kun med 0,01%, og derudover så skyldes det faktisk en lidt større ekstraordinær indtægtspost, som banken har haft på et nedskrivningsengagement. Ser vi på gebyrindtægterne, ja, så falder de som sagt også med 9% i forhold til samme periode sidste år, men er fastholdt på et højt og meget tilfredsstillende niveau på godt 0,5 milliard kroner. Og det er både lånesagsgebyr og værdipapirhandelsgebyr, der falder sammenlignet med samme periode sidste år. Men kigger man på værdipapirhandelsgebyrene, kan man se, at der faktisk er en pæn stigning fra første kvartal til anden kvartal. Og kigger man på de indtægter, som er mere afhængige af porteføljestørrelser, henholdsvis vores indtjening på kapitalforvaltning og på vores realkreditudlån, ja, så fastholdes det faktisk på et ganske pænt højt niveau.
Og som følge af bidragsstigningen i totalkredit fra 1. i 7., ja, så vil gebyrindtægterne på lånsagsgebyr jo også naturligt stige en lille smule i anden halvår. Ser vi på kursreguleringerne, ja, så er de jo også påvirket af, at 2015's første halvår indeholdt 226 millioner i kursreguleringer fra salget af aktieposten i Nørre Sundby Bank, og dermed kan man jo forklare faktisk langt hovedparten af faldet på de 241 millioner kroner. Renser man for de 226, er der tale om et lille fald på 15 millioner kroner. Ser man på udviklingen fra første til anden kvartal, kan man se, at der sker en rigtig flot udvikling der, og det skyldes blandt andet en pæn performance på bankens relativt store obligationsbeholdning. Det skyldes positiv kursregulering og på sektoraktier, og så skyldes det en engangsindtægt, som banken har, som er en efterregulering fra salget af aktierne i Nets tilbage i 2014, hvor der som følge af en handel med Visa Europe aflejer sig 23 millioner kroner ekstra i bankens kursreguleringer her i første halvår 2016. For så vidt angår omkostningerne, ja, så falder de med 2% og bliver på 948 millioner kroner for første halvdel af 2016. Der er to modsatrettede tendenser her. Lønomkostningerne stiger med 2%, hvorimod at de øvrige driftsomkostninger falder med 8%. Og ser man på lønomkostningernes stigning, ja, så er baggrunden for det et større antal ansatte i banken her sammenlignet med samme periode sidste år. Det er både i de forretningsorienterede enheder som leasing og Spar Express, der er kommet flere folk til. Men det skyldes selvfølgelig også, at der er brugt uforholdsmæssigt mange ressourcer i forbindelse med IT-konverteringen. I modsat retning på lønomkostningerne, der trækker så en engangseffekt fra en afgjort retssag vedrørende lønsumsafgift, hvor banken fik 17 millioner kroner retur, så var den ikke kommet, ville stigningen i lønomkostningerne have været lidt større. Ser man på øvrige driftsomkostninger, så er det faktisk over hele linjen, der er fald. IT-omkostningerne begynder også at falde nu som følge af bankens IT-konvertering, og samtidig så er der ikke større engangsudgifter i 2016 sammenholdt med 2015. Kigger man lidt fremad på omkostningerne, jamen så er det klart, at så vil ressource, kan man sige, disponeringen i forhold til IT-konverteringen selvfølgelig tage af i anden halvdel af 2016, og samtidig vil man få besparelsen på IT-regningen i hele anden halvår af 2016. Så må ikke der er basis for lidt yderligere omkostningsfald i anden halvår. Kigger vi på nedskrivningerne, ja, så bliver de som sagt på de her 133 millioner kroner, svarende til 0,52% af bankens samlede udlån og garantier, og det er faktisk 33 millioner lavere, end det var i samme periode sidste år. Og af de 133 millioner kroner, ja, der kan faktisk hovedparten, de 132 millioner, de kan henføres til nedskrivninger på landbrug, hvor når man kigger på nedskrivninger på private, ja, så er der tale om tilbageførsel, som stort set opvejer en tilsvarende nedskrivning på erhverv. Så det er altså netto landbruget, der bidrager til nedskrivningerne her i første halvår. For så vidt angår fordelingen mellem privat og erhverv, der kan tallene være lidt påvirket af, at banken her i forbindelse med IT-konverteringen er overgået til et nyt nedskrivningssystem, og derfor er der en lille smule usikkerhed omkring branchefordelingen her. Kigger vi på landbrugets situation, ja, så er den stadigvæk alvorlig, og specielt for mælkeproducenternes vedkommende, der er priserne faktisk fortsat ned her i 2016, så vi må sige, at situationen for mælkeproducenterne er stadigvæk ganske alvorlig. Hvorimod, at kigger man på afregningspriserne på svin, så er der sket en pæn stigning i løbet af første halvår, og det har taget lidt af trykket på svineproducenterne. Samlet set så har banken ca. 2,1 milliarder i udlån til mælkeproducenter og svineproducenter. De 1,2 milliarder til mælkeproducenterne, der er de 57% værdiforringet, og nedskrivningen er foretaget svarende til 37% af den samlede eksponering på de 1,2 milliarder. For svineavlerne, der er det sådan, at der er engagement for de her ca. 900 millioner, af dem er 53% værdiforringet, og her er nedskrevet 35% af den samlede eksponering. Kigger vi på balancesiden, ja, så er der en pæn vækst i bankens forretningsomfang på 3,4 milliarder, sådan at det samlede forretningsomfang nu er på 214 milliarder. Og det er både på udlån, det er både på realkreditudlån, det er på garantisiden, og det er på bankindlån, at der er stigninger. Det ene sted, der er et lille fald her i halvåret, det er faktisk på depotværdier affødt lidt af den kursudvikling, der har været på værdipapirer i første halvdel af 2016. Ser vi på kapitalsiden, jamen så kommer banken ud med rigtig pæne kapitalnøgletal. Kapitalprocenten ender på 16,8%, pænt over bankens minimumsmålsætning på 15,5%. Pænt over, rigtig pænt over endda solvensbehovet og
det kombinerede bufferkrav, som samlet set udgør 10%, altså en overdækning på 6,8%, svarende til 3,2 milliarder på kapitalsiden. Kigger vi på den egentlige kernekapitalprocent, så ender den på 14, og det er så her, banken har en minimumsmålsætning på 12. Og alle procenterne er regnet ud med fuld fradrag for det tilbagekøbsprogram, som blev annonceret i foråret på 150 millioner kroner, og hvor banken her per halvår har købt lige godt halvdelen op, nemlig de her 79 millioner kroner, og hvor vi til dags dato nærmer os ca. 100 millioner i tilbagekøb. Så rigtig stærke kapitalnøgletal for banken også her ved halvåret. Det samme kan vi sige omkring likviditetssituationen. Den strategiske likviditet er blevet øget yderligere i forhold til ultimo 2015, som det nu udgør 20,2 milliarder. Og det er primært yderligere indlånsvækst i Q2, som er medvirkende årsag til det. Man kan se ud af tallene, at banken ingen kapitalmarkedsfunding har for nærværende, men at al finansieringen sker via indlån og bankens ansvarlige kapital. Og kigger man på udlånsnøgletallet sammenlignet med indlån, ja, så er vi altså nede nu at have udlånt, hvad der svarer til 68% af vores samlede indlån. Så en meget stærk likviditetssituation, banken står i her per 3/6. Kigger vi på forventningerne til hele 2016, ja, så forventer vi uændret en basisindtjening før nedskrivninger på et niveau 1,1 milliard. I positiv retning, der trækker den annoncerede bidragsstigning på realkreditlån fra anden halvår og de forventede besparelser på vores IT-regning. Modsat, ja, så forventer vi fortsat et marginalt pres nedad, som selvfølgelig vil kunne påvirke indtægterne i nedadgående retning. Ser vi på nedskrivningerne, ja, så blev de i første halvår 2016 lidt lavere, end de var i første halvår 2015, og på den baggrund, der forventer vi faktisk også lidt lavere nedskrivninger for hele året i 2016, end de var i 2015. Og igen, når vi kigger på de samlede nedskrivninger, så er den alt overvejende andel af nedskrivninger, der er det forventning, at det vil være fra bankens landbrugskunder. Det var tallene fra Spar Nords halvårsregnskab per 30.6.2016. Tak fordi du kiggede med.